A for abe. Ja, det er dernede. Hvor er den henne, Benjamin? Hvor er A som abe? Ej, hvor er du dygtig. Kan du vise, hvor er I som isbjørn? Det er ja. Ej, hvor er du dygtig. Hvor er G som gris? Det er hvor er du dygtig. Kan du vise, far, hvor er O som ost? O som ost. O som ost, Benjamin. O som ost. Hvor er T som tog? Det er ja. Hvor er R? Hvor er? Kan du vise, far? R? Nej, det er ikke deroppe. R som rev. R som rev. Kan du vise? Nej, hvor er som rev? Hvor er som rev? Nej. Det er X. Hvor er som rev? Det er jeg! Hvor er du dygtig. Hvor er Y som yoghurt? Det er selvfølgelig. Hvor er S som slange? Det er